Så kan det læse mit hukommelseskort igen. Det her kamera ødelægger mit hukommelseskort. Derfor har jeg et helt bjerg her. Så skulle lave en video om mit vand er lukket. Mit vand er lukket nu, men jeg tror ikke, der er lidt spændt på. Fordi i halen. Tænk på lige, det kan godt være, at der er andre gemmer lige der alligevel. Det kan godt være, at der er andre kameraer, der kan bruge nu. Så putter det bare her i nu. Putter det her i. Til en form for reservekort, det kan være. Jeg får andre GoPro, noget andet, der kan bruge de der. Så skal lige have nogle slåsker. Fordi jeg så har de andre bukser, nu skal lige hoppe i min sjov. Så mit vand burde være lukket nu. Så jeg har ikke spist mad i halvanden dag, fordi jeg har fået stoppet nu af flæskesteg og mad. Det har lige lavet en video om, det er farligt. Det er farligt at overspise store mængder kød og sidde og spise flere kilo steg og bøffer og sådan. Det gør de på YouTube, og børn og unge så kigger på sådan. Man kan få alvorlig forstoppelse, skal på hospitalet og nærmest opereres og sådan noget. Så man må så ikke sidde og spise 1 kilo flæskesteg eller 1 kilo bøffer og sådan noget lunchmad. Eller spise sådan en kæmpe burger på 2 kilo eller sådan. Så er det sikkert ens mave, specielt ikke, hvis man bliver ældre der. Og så er der også forskel på at gøre det, når man er 20 år gammel og 60. Der er nok forskel på at sidde og spise 1 kilo kød, når man er 20 år eller 60. Ens fordøjelse og fordøjelsesystem bliver nok svækket med alderen også, og mave og sådan. Så jeg synes ikke, at vi har ikke spist flæskesteg tit. Som jeg kunne mærke mange uger siden, der kunne mærke, at der skete noget med min mave, efter jeg spiste. Jeg tror så, at det var, fordi det var lidt gammelt kød måske. Så med mit vand skulle være lukket. Så det forstår jeg ikke, for det ser ud jo. Så der er vand nu endnu. Men det kan være, at de er blevet forsinket. De er forsinket dem. Så der kom sådan noget på borgerservice. Der kom e-mail ud. Af mit vand er lukket. Så det ser der ikke sådan ud, men det lukker nok lige pludselig. Lukker vandet. Så klokken er 9:30. Så jeg ikke spist noget af. Jeg begynder ikke at spise. Jeg er selvfølgelig sulten, men det er det. Man kan både godt være sulten, og så er jeg forstoppelse. Så er forstoppelse, skal jeg altså ikke spise en masse mad oven i det også. Så med min pension er kommet. Min førtidspension er kommet. Vi kan kalde videoen, at min pension er kommet for august. Så jeg har fået min førtidspension i morges. Jeg har været på min netbank og lige tjekket, der er kommet rigtig beløb, og der er dækning på mine regninger her. Så jeg skal bare lige vente, når jeg vågner i morgen, så er huslejen betalt. Og så skal de betale så fredag 2.400 der. Så sætter jeg sådan en streg over der. Det glæder jeg mig til. Det er så meget, når der kun et stort afdrag den 2. august, men det er så, min YouTube-penge ryger på det i august. Ryger alle mine YouTube-penge.
sådan. Jeg lever fra måned til måned stadig. Jeg har ikke nogen opsparing. Det synes, min pension kommer, kan jeg ikke betale min husleje. Så vi skal hen til det her lille sunde økonomi, hvor jeg har en opsparing. Og en opsparing til mange måneders huslejeregning. Så får det stå meget bedre og meget mindre stress, så har jeg husleje til et halvt år eller så. Hvis jeg har penge til husleje og regninger mange måneder mad og sådan, og min førtidspension lige pludselig stopper der som 62 år. Fordi der er kommet en ny regering, en ny sådan en liberal alliance regering, der stopper folks førtidspension og folk skal på kontanthjælp. Eller et eller andet, eller der sker krig i Europa der. Så jeg vil gå i seng igen. Jeg vil vente på, at det bliver morgen. Så min husleje bliver trukket. Så jeg vil heller ikke drikke alt for meget vand. Det er heller ikke godt at drikke for meget, bare sådan lidt til det. Det er heller ikke godt at drikke alt for meget vand. Så jeg ved ikke, det burde være på lukket, som det er. Det er forsinket. Det kan også godt være lukket, og så er der lidt tryk i hænderne stadig. Så der står, man må ikke bruge, jeg tror det kom 38, man må ikke bruge vandet. Så min funktion er kommet, men jeg skal lige frem til morgen. Så vil vi gå i seng igen.